Ja, hej og velkommen til min næste video med Minecraft. I dag der skal vi ind og se lidt på Wayfarende World. Jeg har bare lavet lidt fra sidst, så derfor kan det godt være, at vi på et tidspunkt måske næste nummer til survival. Men I skal da se dem om 19 år. Jalla, okay, vi ses. Jalla. Og så den her nye udvej, i stedet for bare at løbe eller flyve. Så derfor tager vi en minecart, lægger den der, stiller den der. Whoopsie! Det var lidt skarpere. Det er noget, jeg bare lige har lavet. Bare med at bruge sit eget hoved. Men i den næste, der lover jeg, at der tager jeg en på survival hurtigt som muligt. Det kan være, jeg laver den i morgen, i overmorgen, man må jo aldrig. Ligesom jeg lavede en anden video i går, og jeg laver så den her i dag. Der var jo blevet stoppet. Støvsted og se her. Ja, okay. Men ikke lidt det, vi skal rave os i lige nu. For... Nå. Der er den der oplysvej fra sidst. Helvede. Helvede, så dum. Så kan jeg lade nogle lidt nu. Gå dog væk. Ja. Gå bare her. Men i så fald, så kan det godt være, det kommer i morgen til survival tid. Mere. Skal jeg godt være vise noget bare lidt. Jeg slænger en lille på smule. Sådan da jeg fik... Okay, der var det ikke... Nej. Jeg må tilbage. Jeg tager bare lige hurtigt en burbil, for ikke at få skræmt. Godt. Rent. Jeg må selv. Så er det derovre. Det er jo Minecraft, man kan jo bygge. Hvad med?
Tak for hjælpen. Jeg var selv. Galiha. Galiha. Galinist. Galiho. Gali ANGPO. Tak for bifaldet. Jeg kunne godt prøve mig en lille sodavand, men det kan jeg ikke nu, fordi jeg har børstet tænder. Snart er man hensyn til, at jeg skal i seng. Okay, kun går 5 minutter. Ja. Den her. Den var mere end 5 minutter. Boing. Efter dette signallys, der er vi hjem. Så er det tid. Så er det godt, jeg har boet oppe i. Godt. Så står du stille. Nej. Det var tæt på. Nå. Men så kan I bare se mit pult, der kommer igen. Og så ses vi.